Og de vil opføre et nummer, der hedder Twilight. Der. Og det er skrevet af Sir Arthur Sullivan. Jeg kender ham ikke personligt, men efter sigende skulle han være en flink fyr. Han har et gods, og han er Essex i England. Og der sidder han og arrangerer fløjtedueller, nærmest altså dag og nat. Han er sådan en arbejdsnarkoman, og når han ikke gør det, så er han ude og malke sine jerseykøer, og så laver han sådan noget smør. Noget økologisk smør, som hvis der er nogen af jer, der har set med Olivers udsendelse, så er det lige præcis Sir Arthur Sullivans smør, der bliver brugt i mange af hans udsendelser. Og han har altså, på det seneste er han faktisk begyndt at lave mere smør end en fløjteduel. Han fandt alligevel ud af, at der var... Der var han tættere på berømmelsen af Jamie Olivers scooter, end han var her i Aarhus Musik. Det kan man ikke forstå, når man hører det her. Det er pragtfuldt. Giv dem lige en hånd, I skal have varmet hænderne.